Hey, har du hørt, der er folketingsvalg? Ja, dig. Har du sat dig ind i alle 13 partiers politik? Nej, ikke endnu vel. Bare rolig, læn dig tilbage, og lad mig prøve at sætte det hele lidt i perspektiv. Godt så. Dit valg består af 13 huse eller partier. Enhedslisten, Venstre, Socialdemokratiet, Dansk Folkeparti, SF, Radikale Venstre, Konservative, Alternativet, Liberal Alliance, Nye Borgerlige, Kristendemokraterne, Claus Riskær Pedersen og... Stram Kurs. De har alle sammen én ting til fælles. De vil rigtig gerne bestemme. Men det kan de jo ikke alle sammen, og derfor er der kun én måde at løse det på. Blodig duel til døden! Nej, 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 for fanden. Valg, du får lov at bestemme. Lad os lige få ridset slagmarken op, så du ved, hvem og hvad du har at vælge imellem. Socialdemokratiet, de vil have lige muligheder for alle og en stærk velfærdsstat, som kan hjælpe de mest udsatte. Derudover så vil de have bedre sundhedssystem og gode uddannelsesvilkår. Venstre, de vil give virksomhederne bedre forhold og skabe flere arbejdspladser i det private og lavere skat. Og så vil de give folk mere frihed. Enhedslisten, de går ind for lighed for alle, høj skat, solidaritet og plads til flere flygtninge. Og så er de imod EU, i hvert fald som det fungerer i dag. Liberal Alliance, de synes, at skatten er alt for høj, og at staten har alt for meget magt, så de vil give folk mere frihed til at bestemme over deres eget liv og egne penge. Radikale Venstre, de går højt op i klimaet. De vil prioritere børn og unge og uddannelse, og så går de ind for et stærkt samarbejde med EU, fordi sammen med EU, der kan vi løse flygtningekrisen. Dansk Folkeparti, de vil have en stram udlændingepolitik og grænsekontrol. De vil hjælpe de ældre, og så går de ind for høj dyrevelfærd og danske traditioner. Konservative, de kæmper for lavere skat og færre afgifter, mere politi og hårdere straffe til kriminelle, samt gode dagtilbud og folkeskoler. SF, de vil bekæmpe ulighed, og så vil de fjerne kontanthjælpsloftet. De vil bruge flere penge på klimaet og gøre op med stresssamfundet. For Alternativet er klimaet alt overskyggende. De vil indføre et nyt klimaministerium og have mere grøn omstilling. De vil også have en kortere arbejdsuge og mere kultur og færre test i skolen. Nye Borgerlige, de vil have totalt asylstop i Danmark og lavere skat. De vil give danskerne mere ansvar for deres eget liv med færre love og færre regler. Kristendemokraterne, de har et kristent menneskesyn og går op i miljøet. Der skal mere tid til familien, og børn skal have kortere skoledage, og forældre skal kunne få penge for at passe deres egne børn. Claus Riskær Pedersen mener, at skatten skal sænkes for borgerne, men hæves for virksomhederne. De vil have en stram udlændingepolitik og mere fokus på integration og klima. Stram Kurs er imod indvandring og islam. De vil gøre islam forbudt, og Danmark skal udvise alle, der ikke er danske statsborgere. Partiet vil også ud af EU. Godt så, hvor var vi? Nå ja, alle partierne kæmper om magten. Højst sandsynligt så bliver det Socialdemokratiets Mette Frederiksen eller Venstres Lars Løkke Rasmussen, der bliver statsminister i sidste ende. Ej, spoiler! Ja, sorry, men intet er sikkert, fordi både Alternativet, Enhedslisten og Nye Borgerlige har meldt ud, at de også går efter tronen i statsministeriet. Og alle de andre partier, hvem holder de egentlig med? Det lyder måske lidt forvirrende alle sammen, men det er faktisk ret spændende, fordi det betyder nemlig, at vi kan ryste posen lidt for, hvordan dansk politik plejer at være. Måske har du hørt nogen tale om rød blok og blå blok, hvor partierne er enige og samarbejder med hinanden på hver sin side af en politisk mur. Drop det. Det vil du godt glemme alt om. Det er 2019, og alle er sammen med alle, og det er helt okay. For eksempel har vi for nylig set Socialdemokratiet, der ellers normalt er i fast forhold med Radikale Venstre, SF og Enhedslisten, køre den ind med Dansk Folkeparti og VLAK-regeringen om en strammere udlændingepolitik og et burkaforbud. Til gengæld har Enhedslisten lige været på date med Venstre og Konservative om en ny pensionsordning. Partierne er nemlig ikke bare venstreorienteret eller højreorienteret. Det kommer an på, hvilket emne det drejer sig om. Så hvis vi taler om prioritering af klimaforandringerne, eller taler vi om skattepolitik? Hvad med forholdet til EU? Synet på asylstop? Legalisering af cannabis? Eller uddannelsesloftet? Så i sidste ende handler dit valg altså ikke bare om, om du hæpper på rød blok, eller blå blok, eller hvem du gerne vil se som statsminister. Dit valg handler om, hvor synes du egentlig det danske samfund skal hen, og hvem vil samme vej som dig? God tur i stemmeboksen! Og husk det nu, fordi der kommer først en ny sæson om 4 år.